Så Lili, så er din pakke kommet. Jeg tror det er til dig. I hvert fald. Men lad os da lige kigge om hvad der er i. Der står Patty. Patty. Lad os lige se. Den står her. Ups. Bum, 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 bum. Så. Lad os lige se her. Da. Det ligner noget, du har ønsket dig. Skal vi lige se. Her. Så har vi lige at køre den her. Så piller vi lige plastikken af. Det vil du sikkert selv have haft lyst til at gøre, men nu gør jeg det lige, fordi så kan jeg gøre den klar til dig. Så prøver jeg lige at løfte det her. Og se, om jeg kan få den her op. Måske den anden side her. Ups. Prøv lige at holde den under hagen. Kan man det? Sådan. Sådan. Nej, se nu her. Hvad vi har her. Se. Der er lige sådan en smart en, man lige løfter op. Så. Der er den simpelthen. Og hernede der har vi noget opladerværk. Bum bum, og en lille ting man lige kan åbne. Bum, og der var noget ledning. Det er jo meget rart, når man skal lade den op. Eller putte ting ind på computeren. Så tillykke med det, Lili. Der har du lige din iPad her. Jeg sørger for at lige få den lavet op, og lægger noget musik på, og nogle spil på, som jeg tror, du godt kan lide. Og så kan vi altid putte nogle flere på efterhånden. Så, den skal jeg nok passe godt på. Vi ses, mon skat. Hej.